Goddag til jer borgere i det danske samfund. Mit navn er Birgit Hansen, jeg er formand for det Konservative Folkeparti. Vi i det Konservative Folkeparti mener i modsætning til Socialdemokratiet og SF, at virksomhederne er ryggraden i det danske samfund, og derfor skal de reguleres, beskattes og støttes mindst muligt. De skal have frihed til at skabe arbejdspladser, velstand og vækst. Derfor vil vi sænke selskabsskatten, så de får optimal frihed til at udvikle sig. For at sikre vores kernefamilier og vores fædreland vil vi indføre hårdere straffe, give 500 millioner kroner ekstra til politiet og sænke den kriminelle lavalder til 12 år. Det nytter ikke noget, at der løber kriminelle lømler rundt og skræmmer Danmarks fredelige borgere. Vi i det Konservative Folkeparti mener, i modsætning til Socialdemokratiet og SF, at de skal tage ansvar for deres handlinger, og derfor vil vi sænke den kriminelle lavalder. Derudover bør vi også øge forsvarsbudgetter for at beskytte vores kernefamilier, sådan som vi har lovet vores allierede i NATO. Fordi den russiske bjørn er ikke bare vågnet, den er også aggressiv. Vi har før set Putin rasle med sablen, og selvom vi til enhver tid bør søge en politisk løsning på vores problemer, mener vi, at Rusland har bevæget sig i en forkerte retning, når vi blandt andet også så, når de besatte Krim. Men jeg kan ikke ligesom Socialdemokratiet og SF lukke øjnene og håbe på, at det går over. Det gør vi ikke i det Konservative Folkeparti. Vi ser både bjørnen og virkeligheden i øjnene, og derfor vil vi øge forsvarsbudgetter for at sikre vores kernefamilier og vores fædreland mod Putins vrede. Ydermere skal vi huske at holde fast i vores fantastiske danske værdier, og derfor skal det tætte bånd mellem stat og folkekirke bevares. Det er kristendommen, vi lever vores liv efter, og som vi har baseret vores samfundsstruktur og demokrati på, og disse værdier vil vi stå fast på. Vi har religionsfrihed i Danmark, ikke religionslighed. En stemme på de konservative er en stemme på Danmark.